million. Det er overfarmning. Hvor mange har vi taget? Det er nok her sumpen, den er under et eller andet sted. Det har vi bare ikke fået fortalt. Det er ikke fair. Du står der til billedet. Du skal hjælpe i stedet for. Henrik. I need some documentation. Samler dokumentation, som man kan se. Det er totalt overskudsagt, det der, Henrik. Kan du se Peter? Jeg kunne høre ham lige før. Jo. Det er rigtigt. Vi siger ikke så meget. Vi bliver dokumenteret det hele. Op. De andre kommer ned. Op og ned. Ej. Ja. Hold da kæft, mand. Fart på, kom nu, hurtigere. 10 sekunder tog det. Nøjagtigt 10 sekunder. Det var fandme godt på tiden. Du fik ham næsten. Den der benedlægning, den synes jeg var så. Okay, nu spiser vi det. Vi var på en kæmpe ude. Ej, hvor er det koldt det der. Hvad er der for kæmpe? Man kan bygge det over. Kan man også finde smukt til det her? Det var en god fornøjelse. Det filmer du bare, ikke? Nu begynder myggene at komme. Så starter mudderet igen, kan jeg høre. Hvor er det begyndt at vende til? Det er privat, eller mindre om noget, der er privat. Ja.
Ja, og så skal det sådan helt sikkert sådan modsat. Jeg har ingen Kom, så skal du flere hænder. Alle skal kigge bud på, hvor er Brandberg Højskole. Peter, du behøver ikke. Det er også. Godt banke. Ja, den ligger der. Det var også det. Jeg er peget der. Back to life. Nej, en tredjedel bier og 2/3 de... Jeg vil meget gerne med til vandet her året efter. Det er også lidt. Altså, ikke? Min kammerat, der vil meget gerne med til vandet her året efter. Dejligt. Det var sagt, det skal være nemt. Ja, det er godt det der. Så blev det helt distraheret. Ej, det var simpelthen en udspårsel, det der lige at sige god røv med det hele. Jeg førte give ret i næste sag. Det var for flød. Man ikke kan vente. Bare så bilen op, så kan man vente. Det er også det, var det ganske helt andet. Du har jo på hjemmebane, hva'? Jeg ved sgu ikke lige, hvor det er. Det er sådan, man skal gøre det. Du har faktisk også en god vej, Peter. Hvor er den ene kloge stjerne? Ja, den ikke. Det er Einstein. Det var den mest elegante, jeg har set indtil nu. Nej, må man sige. Helt ny stil der. Wow. Længere ned, længere ned. Der er for meget røv der. Tal for dig selv. Høj røv der. Rambjerg. Rambjerg. Halløj. Det er ikke dig. Godkendt. Ja, det er god, den er fin. Er der nogen, der har prøvet det før? Det går fint. Ja, godt med det. Ja, lad det hjemme. Ja, lad det hjemme. Super. Ved du hvad? Vi kommer til at bøde for det her. Det er meget troende, det der. Vi vil have mudder! Og det fik du så. Jeg fik mudder. Værdi til 50. Nu bliver vi nødt til at Peter, kom nu, du skal helt ned i mudder. Det er ikke det, jeg tøser med. Nej, hvad er det der for noget? Det er snyd. Det er nummer. Så kan vi lige så godt lade være. Jeg synes, det er Det skal være med lidenskab. Kom så, kom Det er så så. dårligt, det der. Det kan man se. Det kan man sige, hvis man gør det her hver dag. Vi skal nok tage tid, Peter. Vi havde et meget spektakulært styr det sidste uge. Der var en af pigerne, der var kommet godt halvvejs op. Vi Stillede hun simpelthen hele vejen ned. Vi skal bevise det ordentligt. Det er jo meget, det er meget effektiv rullefald. Det er en ny model. Tap, tap, tap. 7, hurtigt med 8. Kom her! Kom her! Kun én gang i livet. Vi overlever!